Hej, jeg hedder Ibrahim, og jeg går i NC. Og jeg hedder Ibrahim Slange, og jeg går også i NC. Jeg hedder Omar Lefaj, og jeg går også i NC. I har været med til at undervise folkeskoleelever, da vi havde Naturvidenskabsfestivaluge herude på OTG uge 39. Hvad var det, I underviste folkeskoleeleverne i? Vi underviste dem i vakuum, og vakuum, det betyder tomt rum. Så ligesom vi har et vakuumkammer og en maskine, der suger luft ud, der prøver vi at ændre på trykket i vakuumkammer. Og ikke hele luften bliver suget ud. Men det er jo vakuum, så tomt rum. Måden vi gjorde det her på, det var simpelthen ved at tage nogle ting, som ændrer sig i vakuumkammer. Og det var i det her tilfælde en ballon, en flødebolle med vand. For vi ved, at en ballon den vil udvide sig, når man kommer ind i et vakuumkammer. Og det vil flødebollen så også gøre. Men på den anden side, så vil vand begynde at koge ved en lavere temperatur, når det bliver sat ind i et vakuumkammer. Så vi viste dem det her forsøg, forklare dem, hvorfor det her skete, og så også prøve at trække dem med ind i den form for undervisning, vi har. Hvordan var det så at formidle det her? Jamen, det var helt konkret først, at vi skulle sætte os sammen, at det her det var 8. klasser, vi havde med at gøre. Og derfor der skulle vi måske ned på et niveau, hvor de kunne være med, hvor vi forklarede om kogetemperaturen for vand osv. Men det helt essentielle ved det her, det var, at måden de viste deres interesse, fordi når formidleren kan formidle på en god måde, jamen, så har modtageren også nemmere ved at forstå det, der bliver sagt. Og selvom noget af stoffet er rimelig svært, så prøvede vi på at fastholde, og vi forklarede så godt vi kunne. Så vi følte, at de var godt med, at de forstod det, vi sagde. Så I fik dem lært noget, fornemme I, da de var gået herfra, der vidste de mere, end de vidste, da de kom? Helt sikkert. Det lyder godt. Tak skal I have.